kan rigtig godt lide at undervise på de her kurser, fordi jeg synes, det er vigtigt at afmystificere det her med, om det er besværligt at spise mere bæredygtigt, især i forhold til bønner og andre bælgfrugter og spise efter sæsonen, som der er mange kursister, der får en eller anden oplevelse af, at det egentlig ikke er så indviklet og så omfattende, som de nogle gange tror, når de starter her. Og jeg kan godt lide at lave en masse forskellige opskrifter, hvor vi får dels brugt sæsonens råvarer, men også får brugt forskellige bælgfrugter. Og så prøver jeg altid at fortælle deltagerne, hvilke andre bælgfrugter vi så kan bruge, så at vi både bruger nogle af dem, der er lidt specielle, men også altid kan erstatte det med noget af det, som man kan gå ned og handle i helt almindelige dagligvareforretninger. Jeg vil sige, foruden nogle hyggelige timer i godt selskab, så har jeg fået nogle gode inspirationer fra nogle opskrifter, som jeg kan bruge derhjemme og også på mit arbejde. Men jeg har også fået nogle idéer om, hvordan man kan bytte forskellige råvarer ud med linser og med bønner af forskellige slags, og hvordan de forskellige bønner og linser virker i salat, om de bliver udkogte eller om de er hele. Hvad der egner så godt til salat, og hvad der egner så godt i en krydderret. Så sådan nogle ting vil jeg da tage med mig videre til at prøve at eksperimentere mere med derhjemme.